Morten Andreasen, som vært for det her arrangement, hvordan er det at stå ude på bænken? Altså, det er jo ikke helt vært her, men med til salt, og det er rigtig sjovt at være derude. Jeg synes, det er et fedt arrangement. Jeg synes, det er super godt hele vejen rundt. Det er første gang, vi holder det, eller det bliver holdt, ikke? Og der er selvfølgelig nogle knaster rundt omkring, men de er små, og de bliver løst alle sammen. Og dem, der har arbejdet og går hårdt på det her, man kan også se, det er et gennemført arrangement med al den hjælp, der nu skal til for, at det kører rundt. De arbejder hårdt, og de gør et rigtig godt stykke arbejde, så det er også super sjovt og super fedt at være med til. Det er noget anderledes optakt, end hvad jeg var vant til før med lidt pokalkampe engang, med lidt træningskampe og sådan noget. Hvordan er det at være med til det her altså lidt fanshow, som det jo egentlig er i bund og grund, og som optakt? Altså, I har jo ikke været på is særlig længe. Nej, men på den måde er det jo fint nok, ikke? Der er ikke så store ting, vi har arbejdet med. Der er ikke noget, det er 3-3, så det er heller ikke fordi, at vi kan lægge noget som helst i det. Det er også lidt sjovere, lidt konditionstræning for drengene. Jeg ved, de har det lidt hårdt derude, ikke? Jeg ved ikke, hvor meget vi kan bruge det til. Jeg ved ikke rigtig meget. Det er jo en anderledes ting, men heldigvis er det så tidligt på sæsonen, så det gør ikke noget. Det er ikke noget, der er en afbrydelse eller en forstyrrelse eller noget som helst. Så på den måde, så kan man jo godt bare sådan lade benene hen og tale, og så køre lidt. Du valgte jo efter sidste sæson at lægge skøjlerne, pakke dem pænt væk op på loftet. Har så fået nogle andre sko på, eller lidt andet tøj på, end vi er vant til at se dig i. Hvordan er det at stå ude på bænken lige pludselig, og ikke kunne påvirke spillet på isen, som du plejer at kunne? Det er specielt. Altså det er klart, det er en stor omvæltning. Selvfølgelig har man været forberedt på det, og tænkt over, hvordan det nu skulle gøre, når man skulle stå der, men det er sjovt, og det er selvfølgelig det helt anderledes arrangement, det her, så det er også specielt. Men det er specielt at trække over på den anden side og tage de der trænerhandsker på og sådan, ikke? Men jeg glæder mig helt vildt til det. Så det er en fed chance, jeg fik, og tog den lidt betænkningstid. Det skal man jo altid have, når man vælger at stoppe sin karriere, ikke? Man kunne godt se, at det var det rigtige træk for mig. Jeg er sindssygt glad for det allerede, og det skal nok blive godt der. Man slutter også som kaptajn på holdet. Altså, der har jo stadig været noget lederfigur i som har skinnet igennem, som du så kan vel egentlig bringe videre med ind i det her projekt assistenttræner. Ja, helt sikkert. Det var da også helt sikkert derfor, jeg blev præget på skulderen og spurgte, om det kunne være en mulighed for mig, ikke? Jeg har altid leget med tanken om at blive træner, men aldrig sat mig fast på, at det var noget, jeg skulle. Så det var lidt en sådan sjov ting for mig lige pludselig, at skulle tage stilling til. Så man altså, jeg har jo været den type, jeg er hele min karriere, uanset om jeg har haft C på trøjen eller A på trøjen eller slet ikke noget, der har jeg været sådan lidt en type, der godt kan lide at være lidt mere over det hele og have noget at sige og sagt min mening, når der har været brug for det. Så på den måde har det jo nok også passet til mig. Så på den måde er det heller ikke en stor omvæltning, og det er heller ikke en stor omvæltning for mine holdkammerater formentlig at se mig i den her rolle. Jeg tror, de fleste havde forudset, at det kunne ske. Nu snakker vi så allerede lige lidt næste sæson. Mange de påpeger det kommende Rødovrehold, altså til den kommende sæson, som det bedste Rødovrehold i rigtig, rigtig mange år. På papir ser det også rigtig stærkt ud. Hvad er dine forventninger til et Rødovrehold i år, hvor alle i ligaen ser ud som om, de har forstærket sig? Ja, jeg tror, det sidste, du siger, det er jo også vigtigt at tage med. Jeg har også store forventninger til holdet. Jeg synes også, det er en stærk trup, vi har. Men som altid, så skal en trup, den skal fungere, være homogen, og det synes jeg, der er tegn til, at vi har allerede, men det er så tidligt, så det er jo svært at sige, hvordan det går. Det er rigtig svært at finde ud af, hvor man ligger niveaumæssigt i forhold til de andre hold, og det finder vi jo nok først ud af, når vi nærmer os december, og kommer godt ind i sæsonen og ser, hvor folk ligger, og nogen kommer måske lidt for bagøvel, og sådan er det jo altid, og i sådan tæt liga, som det bliver overfor, så er det rigtig svært at sige, men jeg synes jo, vi har på papiret en rigtig god trup, og tegningen til noget rigtig godt. Og om det er den bedste i mange år, eller det næstbedste, eller sådan, det gider jeg ikke rigtig at tage stilling til. Jeg synes, vi har en god trup, og det arbejder vi ud fra, at spille dem rigtig godt sammen, og finde de systemer, der passer til os. Super, tak for tiden. Det var så lidt.